på vej ud i DR-byen, fordi Olie og Gas Danmark, de har en konference i dag. Det er sådan, de har en gang om året. Og i år, der handler det om grøn omstilling. Det bliver rigtig spændende at finde ud af, hvordan de vil have olie og gas med i fremtiden. Og samtidig også grøn omstilling. Så det skal vi finde ud af. Velkommen til Greenpeace's vlog nummer 5. I den her uge, der skal det handle om olie og gas og grøn omstilling. Derfor er vi taget med til konference i dag, som Olie og Gas Danmark de holder, for at finde ud af, hvordan de kommer til at passe ind i den grønne omstilling. Det glæder vi os selvfølgelig rigtig meget til at finde ud af, hvorfor vi også har fået ikke mindre end 3 billetter til at komme med ind og høre fra dem, hvad deres bud af er på, hvordan man rent faktisk laver grøn omstilling på sort energi. Det bliver meget interessant. Vi står også herude foran lige for at byde velkommen til den her konference, for lige at starte den i en god Greenpeace-ånd. Som man kan se her bag ved mig, så har vi en masse dejlige frivillige ude med nogle flotte banner. Det forholder sig sådan, at vi i Greenpeace sammen med Oil Change International netop har udgivet en rapport, der siger, at alt det olie, vi har i produktion lige nu, det er faktisk mere olie, end klimaet det kan klare. Det vil sige 2 ting. For det første, vi skal ikke have ny olie i produktion i Danmark. Vi skal altså ikke have sagt ja til de her nye olielicenser, Dan Jørgensen. Og det vi skal have fundet en udfasningsplan for, hvordan vi slipper af med olie og gas i fremtiden. Og det kan jo naturligvis kun gå for langsomt. Og vi smutter ind her lige om lidt for at høre, hvordan Olie og Gas Danmark tænker, at de kan være med i den grønne omstilling. Det bliver super interessant. I can't believe that a year has passed, and what an eventful year. There's been an increasingly heated debate about our climate, and the theme as of today is just about that. Der er sket et gearskifte, og man kan sige, der er jo især sket et gearskifte, der gælder at fastsætte et mål. Og det mål er det jo så gået op for folk, at det mål er jo så et produkt af en lidt tilfældig proces. Nu kalder det, at det er Greenpeace's opfindelse, og det er jo sådan set fint nok. Nå, Jonathan, yeah. Lad os gennemgå lidt af, hvad vi lige har lært til den her fede konference. Og jeg vil gerne lige starte med at præsentere Jonathan, som er klimapolitisk assistent her hos Greenpeace. Så du er bare faktisk den helt rette at spørge. Så tak, fordi du vil være med. Vi fik jo snakket med nogle mennesker til den her konference. Vil du introducere en af dem, vi snakker om? Hvem er det, vi har fast fat i her? Jamen her har vi taget fat i Sebastian Cox Andreasen fra INEOS. Lad os høre lidt omkring, hvad han havde at sige. Vi bakker op om regeringens ambition om en 70% reduktion i 2030. Vi mener ikke dog, at licensrunde stop og stop for produktionen er en del af løsningen på den kortere bane. Der var et men. Der var et ret stort men. Ja. Ja. Hvad er det, han siger her i mellemlinjerne, eller kan du forklare, hvad han mener? Jo, men det som Sebastian han prøver at sige her, det er, at vi skal stadig blive ved med at hive olie og gas op, selvom vi skal leve op til Paris-aftalen og leve op til regerings 70% reduktionsmål i 2030. Og kogt ned, så vil han jo egentlig bare fortsætte business as usual, og samtidig siger han, at det kan levere en grøn omstilling. De 2 ting, de hænger ikke rigtig sammen. Ja, nej, men måske har han en rigtig god grund til det, eller en god plan. Ja. Vi er opmærksomme på, at olien er en del af den udfordring, vi har, men vi er også meget opmærksomme på, at det er en nødvendig del af vejen til løsningen. Vi har et samfund i dag, inklusive den mikrofon, du står med her, kameraet, der bliver filmet med, og hvis man ser udenfor, det, der holder samfundet i gang, det er i dag en dyb afhængighed af olie og gas. Og hvis vi stopper for produktionen af olie og gas, så stopper det ikke for efterspørgselen umiddelbart, Så Jonathan, ja. Vi er afhængige. Vi er dybt afhængige af olie og gas i Danmark.
Ja, altså vi må i hvert fald erkende, at den, det liv, vi lever i dag, den måde samfundet er skruet sammen på, har en stor afhængighed af olie og gas. Mm. Men det er ikke ens betydende med, at det er den fremtid, vi skal hen imod. Mm. Vi ved netop, at vi skal væk fra de fossile brændsler. Er det muligt at afvende os? Vi har de her, vi har 11 år til at nå det. Kan vi nå at afvende os i Danmark? Ja, det kan vi. Og vi har jo teknologier, som også er konkurrencedygtige til at erstatte olie og gas. Mm. Og derudover, når Sebastian her snakker om de forskellige materialer, hvor at olie indgår, så skal vi huske på, at vi laver en omstilling, som ikke kommer til at foregå overnight. Ja. Vi siger, at vi udfaser den eksisterende og også eventuelt kommende olie- og gasproduktion i Nordsøen. Mm. Og der vil vi i den omstilling finde frem til materialer, som går ind og erstatter den olie og gas, som bliver anvendt i dag. Mm. Og det kan godt lade sig gøre? Ja. Det er muligt. Dejligt. Men olie og gas, det er jo dårligt for klimaet, ikke? Det er det ikke entydigt. Det er rigtigt. Det er det udelukkende entydigt. Det er rigtigt, at afbrændingen af fossile brændsler, det medfører en stor CO2-belastning eller en klimabelastning i sig selv. Men vi skal også huske på, at det er et stort input til den transition, vi står overfor. Jeg kan nævne for eksempel, at gas er det identificerede, som jeg har læst mig til, det identificerede middel, der er mest effektivt for at lave den konvertering væk fra kul, som er nødvendig også for at hjælpe klimaet. Så der er gas en ingrediens til det. Et andet eksempel er, at halvfabrikater eller plastikprodukter, der kommer for eksempel fra gas, når man omdanner det på petrokemiske anlæg, det er rent faktisk en vigtig ingrediens i vindmølleindustrien, fordi man laver vindmøllerne og vindmøllevingerne af de her gaskomponenter eller plastikkomponenter. Bare lige for at runde af på Sebastians her, så skal vi huske på, at ja, der er i dag en del produkter, hvor at olie og gas indgår, men vi skal jo hen imod en fremtid, hvor at vi konsumerer og laver produkter meget mere bæredygtige. Altså vi skal genanvende de materialer, der allerede er i omløb, og de skal indgå i et cirkulært forløb, i stedet for at vi bare forbruger mere og mere af det, vi ikke har brug for. Så vi skal ikke godkende, at den fremtid, der bliver stillet op for os her, det er en, der er afhængig af olie og gas til at producere produkter, som vi selvfølgelig bliver ved med at skulle bruge. Ja, og det, som antagelsen går her på, det er jo, at den tid, vi lever i nu, og den måde, vi forbruger på og producerer på, den vil bare forblive uændret. Mm. Det lyder altså helt galt i vores ører, at vi ikke skal lave nogen ændring i den måde, vi lever på vores jord. Der er ikke meget omstilling i sådan en. Der er ikke meget omstilling i en antagelse om ikke at lave nogen tilpasning. Nej. Men synes du ikke, vi skal skynde os med at få udfaset nu, når vi står i en klimakrise, og det primært er på grund af vores CO2-udledninger, som primært er på baggrund af olie og gas? Jeg synes, at vi har travlt jo med at finde løsninger, men som jeg også har sagt før, så mener jeg ikke, der er et modsætningsforhold i at fortsætte med at producere olie og gas, fordi det er en del af transitionen mod en grøn energi og en grøn omstilling. Der er ikke noget modsætningsforhold imod det? Der er, kan man argumentere for, at det er helt sikkert derfor, du stiller mig spørgsmålet, naturligvis en klimapåvirkning ved at afbrænde olien og gassen, men det er et lige så nødvendigt middel for at nå målet om en fuld grøn omstilling. Det lyder ret skørt. Middel mod målet for den grønne omstilling? Ja. Fedt. Ja. Ja, vi laver den grønne omstilling ved at blive ved med at brænde olie og gas af. Ja. Det er faktisk det, han siger. Og der sker noget helt vildt her senere i dag, torsdag. Der er Dan Jørgensen, han skal nemlig til en lille form for eksamen, kan man måske kalde det. Ja. Vil du fortælle lidt om det, Jonathan? Jamen, Dan Jørgensen skal til den store grønne test. Han er blevet indkaldt i samråd af Enhedslisten og Alternativet, hvor han skal svare på, om det giver mening at fortsætte olie- og gas-eventyret i Nordsøen, når man samtidig vil leve op til Paris-aftalens forpligtelse om at begrænse temperaturstigningen ved højst 1,5 grad. Ja, men så det jeg ikke forstår, det er, hvorfor han ikke bare som det første kom ud, yes, vi har haft et klimavalg, nej tak til de her olielicenser. Hvad er hans grund til ikke at sige nej tak lige med sammen? Jeg tror, en del af forklaringen, den kommer også fra sådan, den økonomiske del af det her spørgsmål. Historisk set, så har indtægter fra Nordsøen indbragt penge til den danske statskasse.
ja. Som blandt andet er gået til mange dele af vores samfund. Mm. Men det vi kan se, det er, at i svar fra Skatteministeriet, så den 8. udbudsrunde vil faktisk måske kun kunne indbringe omkring 1,74 milliarder kroner over de næste mange år. Det er da lidt mange penge, eller er det ikke lidt mange penge? Ikke sat i perspektiv med, hvor mange penge, der tidligere er blevet kradset ind for olie i Nordsøen. Okay. Så det er faktisk en ret begrænset andel. Mm. Og vi har også de økonomiske vismænd, der har været ude og sagt, at når vi kigger ud i fremtiden, så vil indtægter fra Nordsøen være en betragtelig, altså måske ligefrem ubetydelig del af den danske økonomi. Mm. Og når vi ved, at vi står med de her klimaudfordringer, når vi ved, at vi skal leve op til Paris-aftalen, så er det ikke særlig kompatibelt, at man vil udvide efterforskning og indvinding. Nej. Så vi krydser fingrene herfra, for at Dan Jørgensen han lige finder modet denne her uge, forhåbentlig, til endelig at komme ud og sige, nej, selvfølgelig så skal en grøn førernation, eller en nation, der gerne vil være grøn, ikke lede efter en mere ny olie, så vi bliver afhængige af det. Du skal derhen. Jeg skal derhen. Det er rigtig spændende. Du sidder på sidelinjerne, og så håber vi, eller så ser jeg frem til nogle kommentarer fra dig, på hvordan Dan Jørgensen har gjort det. Så vil jeg gerne sige velkommen til Klima, Energi og Forsyningsudvalget, og velkommen til tilhørerne derhjemme og dem, der er her i lokalet. Det er et åbent samråd om nye tilladelser til efterforskning og indvinding af olie og gas i Nordsøen. Hej alle sammen, så er jeg kommet tilbage fra samrådet i Folketinget, hvor Dan Jørgensen skulle løfte sløret for, om han har tænkt sig at give nye licenser til olie- og gasjagten i Nordsøen. Det er altså licenser, som vil udvide den allerede eksisterende jagt på fossile brændsler. Og klimaministeren, han valgte at sparke sagen til hjørne. Regeringen har tænkt sig at lave et dybdegående analysearbejde, hvor man så vil kigge på, hvad klimaeffekten vil være ved at aflyse den 8. udbudsrunde. Og derfor er der relativt god grund til optimisme, for den forskning, som vi blandt andet har kigget på, den viser entydigt, at der vil være en direkte klimaeffekt ved et at begrænse udbuddet af olie i den danske del af Nordsøen, samtidig med, at man fører en meget ambitiøs efterspørgselspolitik. For det at lede efter olie i det 21. århundrede, det svarer lidt til det, som Ida Auken sagde på samrådet, at man står og spiller violin på Titanic. Der er ikke noget i verden, der hedder klimavenlig olie. Det var bloggen for denne uge. Synes du også, at ny olie i Nordsøen er helt sort, så skriv under på vores underskriftsindsamling hernede under. Fordi så kan vi lægge lidt mere pres på Dan Jørgensen nemlig. Og så vil det være mega fedt, hvis du lige vil smide et like, eller dele, eller kommentere hernede under, hvis du har spørgsmål, eller bare synes, at noget af det her var nice, eller har andet til det at sige. Og ellers, så ses vi simpelthen igen i næste uge.